er tid til Teen Time på dit tv. Hej og velkommen til Teen Time. Jeg håber, du er super klar til at få de fedeste 30 minutter nogensinde i dit liv. Det er i hvert fald, hvad Teen Time kan tilbyde i dag. Mit navn er Emily, så nu skal du ikke tænke mere på, hvilken creep, der sidder inde bag dit tv. Vi to skal nok lære hinanden at kende rigtig godt, fordi jeg er nemlig Teen Times nye vært. Vi skal snakke om mode i dag, og lidt senere kommer du til at se, hvordan vi har pyntet showet og studiet så vanvittigt meget med tøj, sådan at du bliver rigtig inspireret derhjemme til, hvordan du skal se ud, og hvordan det fedeste tøj nogensinde ser ud. Det er i hvert fald, hvad Teen Time kan vise, og vi glæder os rigtig meget til at vise det. Det fedeste ved mode, det må da være et modeshow. Det tænker jeg i hvert fald umiddelbart. Og derfor så har Teen Time været ude og se det fedeste modeshow, og det foregik i Randers Storcenter. Se med her. Og det var et lille smug kig af, hvad der skete ude i Randers Storcenter. Men bare rolig, væbn dig selv med tålmodighed, fordi vi skal nok se meget mere af det fede modeshow, som de havde derude. Med mig her i studiet, der har jeg dig, Mima. Og vi to, vi skal snakke en masse om mode i aften, fordi det er jo derfor, at du er kommet herind. Fordi jeg ved nemlig, at du har en stor forkærlighed til fashion og mode og alt, hvad der er på celebrities, og jeg ved ikke hvad. Så Mima, vil du ikke lige starte med at fortælle lidt om dig selv? Jo, jeg hedder Mima. Og jeg går på første år på HX. Jeg arbejder i Netto, og så er jeg egentlig bare sammen med mine venner. Og kan rigtig godt lide tøj, og rigtig godt lide sko. Altså, hvem kan ikke det, agtigt? Nå, men du sagde, du arbejder i Netto. Ja. Der er der også en dresscode i Netto, er der ikke det? Det er nogle rigtig dejlige, varme hoodies, hvor der står Netto på. Så ja. Gangster. Det er da også rimelig inde, det der med at have sådan nogle oversized trøjer på. Og, ja, det er det nemlig. Og så er det så gul. Alles yndlingsfarve gul. Altså jeg vil rent faktisk ikke have noget imod at have dem på i skolen, hvis der ikke lige stod næse på. Okay. Så de sidder sådan godt til kroppen, eller hvad? Ja, jeg synes, det er rimelig dejligt. Så har vi også nogle poloer og sådan noget, og det kan jeg også godt lide. Ja, poloer er jo mega ind for tiden, ja, faktisk. Så. Det er rigtigt. Nå, men Jemima, har du en stor familie eller en lille familie, eller hvordan foregår dit familieliv? Ja, altså, jeg har jo en rimelig stor familie. Jeg har 7 søskende. Okay, du har simpelthen 7 søskende. Jeg har 7 søskende. Det er jo helt normalt at have 7 søskende. Ja, det ved jeg jo alle jo. Så der er i hvert fald masser af forskellige tøjstile. Og... Ja. Jamen, det er lidt det, jeg tænker, at 7 mennesker, det må jo give en masse forskellige stilarter. Ellers bare én stilart, der bare kører igennem familien. Altså, nu er det jo sådan, at jeg er den yngste, så jeg er også rimelig meget blevet sådan påvirket af, hvad mine søskende synes og sådan noget. Og de har altid haft sådan meget classy og meget elegant stil, og sådan skjorte og poloer og sådan noget. Sådan lidt uptight-agtigt. Sådan lidt uptight, og mine brødre gik altid med slips og sådan noget. Hold da op, det er ikke helt normalt, tror jeg, er det? Nej, det tror jeg heller ikke, det helt er. Men, men det er da mega cool, sådan at de tør det-agtigt. Jeg kan også rigtig godt lide den stil, jeg har selvfølgelig vokset op med det. Ja, så du er vant til den. Ja. Jeg tænker bare, at det er sådan mange sådan unge mennesker i hvert fald, de går måske ikke lige sådan med skjorte og slips til hverdag. Det, det måske, gør de ikke. Det er måske nærmere din Netto-trøje, så er det hoodie. Det gør det rigtigt. Men tænker du sådan umiddelbart, at moden har magt sådan måske på din skole, eller på dit arbejde, eller i din omgangskreds, sådan, eller er det bare noget, man vælger? Altså, jeg tror faktisk, der er rigtig mange personer, som har svært med at ligesom lave sin egen stil. Fordi de enten tror, at, eller tænker, at ens veninder vil kunne lide en og sådan noget. Det problem har jeg så ikke rigtigt. Okay. Jeg kan godt lide at gå i det, som jeg synes er pænt, og det er jo mig, der skal det på, så hvis de synes, det ikke er selv pænt, så kan de jo købe noget andet. men jeg tænker, at vores mode det har rigtig stor magt, især ved teenager og unge. Jeg synes, altså når man ser på de lidt ældre, så er de lidt ligeglade. Altså, du ved, de har ikke de samme kriser, som teenager har og sådan noget. Men er det typisk for teenager, at de får den der krise, som du også selv sagde, det der med, hvor man bare har brug for at være som alle de andre, eller har brug for at være super sej, eller ja, er det typisk? Det tænker jeg. Jeg tænker også, alle, især piger, går igennem, at den her kan jeg nok ikke lige tage på i skole, fordi så vil de mobbe mig og sådan noget. Men det tror jeg, alle teenager går igennem. Ja. Så. Nå, okay.
Men tror du så, at de måler, altså måler, hvad der er sejt sådan på, hvad de ældre har på, eller på, hvad de har på i modebladene og den slags? Altså, jeg tror især, at de danske mærker og sådan noget, det er blevet rigtig hipt. Det er så moderne. Jeg er ikke så hip. Ej, så, men... så hvad Jemima mente med hip, det var bare, at det er en. Så er alle med, også fra 2015. Lidt gammelt ord. Ej, men ja, altså, jeg tror bare, at man går lidt i, hvad der så er hip og sådan noget. Ja. Så. Okay, så hvor tror du, de henter deres inspiration fra? Ja, altså, han faktisk, som jeg også lige prøvede at sige før, det var, at de der danske mærker, som Mars Copenhagen og sådan noget, det er blevet rigtig ind, og ligesom for eksempel Buksekompaniet og sådan noget, at ja. Man går derind og handler, og der er alle de seje mærker. Og... Men jeg synes bare, altså inde i Buksekompaniet, så har jeg set en t-shirt med et hjerte på til 800 kroner. Der var kun et hjerte. Ja, og det er sådan en lille hjerte. Ja, og jeg tror også, der var nogle med store hjerter. Den kostede 800 kroner. Og så gik jeg hen i H&M bagefter, og så fandt jeg sådan en bøjle, hvor der var to t-shirts på til 79,95. Så man fik enten to t-shirts til 80 kroner, eller en t-shirt til 500. Jeg var altså en af mine veninder, hun købte den, lige præcis den trøje. Nå? En på Buksekompaniet til 800-700 kroner. Og jeg sagde til hende, ved du hvad, jeg kan købe den trøje inde i H&M, en t-shirt, og så kan jeg sy sådan en lille hjerte på, og det kommer til at koste under 100 kroner. Men det var åbenbart et eller andet mærke, som var meget populært og specielt. Jeg vil aldrig nogensinde gøre det. Nej. Det vil jeg godt nok ikke. Men på den anden side, så giver det vel også et eller andet, at man ved, at man har de fede mærker på. Og ja, fordi man kan jo kende de der mærker. Ja. Altså, alle folk kan jo se, hvis der er en lille hest på. Altså, og så er det jo Ralph Lauren. Ja. Så det giver også lidt, ej, han har en Ralph Lauren skjort på og sådan noget. Ja, det giver helt klart et eller andet i hvert fald. Sådan. Ja. En eller anden form for respekt eller et eller andet vildt. Så tænker jeg også. Der er et eller andet omkring de der små mærker, man kender. Ja. Nå, Jemima, nu skal vi lidt længere ind i programmet, og vi skal se på modeshowet igen, som vi startede med at se. Fordi at jeg var ude i Randers Storcenter for at se det fedeste modeshow, jeg nogensinde har set. Hvor der var en masse teenager, som der performede, mens de var på scenen og viste det her fede tøj, de viste frem. Og, altså, det var virkelig sjovt, så jeg vil godt lige have, at du skal se det også, for det er virkelig inspirerende. Så kan du se lidt, hvad der er hot og hvad der er not, måske. Kig med her. Synes du, det var lige så fedt, som jeg synes? For jeg synes, det der modeshow, det var nok det fedeste, jeg nogensinde har set. Altså virkelig, det var fedt, hvordan de også optrådte imens. Ja. Fordi det er selvfølgelig også fedt at se på tøj, som bare, hvor de bare går frem og tilbage. Men jeg synes virkelig, at det var fedt, at de også ligesom kunne hoppe rundt på scenen og eller catwalken. Og... Altså, jeg synes, det der show, det udfordrede Danish Fashion Week. Altså, det var en helt lige måde at se tøj på. Altså, det var virkelig godt gået. Nå, Jemima, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig om et lidt sådan seriøst spørgsmål omkring mode og sådan noget. Fordi at, altså er det vigtigt at have sin egen stil, eller er det okay, du ved, sådan at tage andre stile og sådan noget? Sådan, ja. Er det vigtigt at have sin egen stil? Altså, nu er der jo stor forskel på stil og hvad moden ligesom er. Jeg synes, at stil, det er jo... Jeg har mange forskellige stile. Altså, en dag kan jeg godt lide at gå i sådan lidt
lidt ungdomstøj-agtig, og så en eller anden dag kan jeg godt lide en stram nederdel og en blæser og en skjorte. Sådan lidt kontoragtigt. Ja. Så stil, det er bare det er sådan et sådan en lille boks, sådan et ord. Ja. Så jeg kan ikke lide ordet stil. Du kan ikke lide det. Jeg har mange forskellige stile, og altså, det kommer lidt an på, om jeg er træt den dag, for eksempel. Okay. Eller, okay. Så det er en anden boks, du går ind i? Det er en anden boks. Nej, ja. Men altså, jeg synes bare, at jeg har da mange forskellige stile, og altså, jeg tror ikke rigtigt, man kan tage andres folks stile. Okay. Jeg tror bare, man ligesom kan blive påvirket lidt af, hvad de går i, og, okay. og sådan noget. Men hvorfor tror du så, at der er nogen, der vælger at få sådan ekstreme stile, som man helt klart lægger mærke til, når man går ned ad gaden? Som for eksempel så er nogen, som der har helt sort tøj på, eller punker, som der har hanekam og lyserød farve i håret og sådan noget. Det er jo en helt vildt speciel stil, og det er jo, jeg synes, det er fedt, fordi det udtrykker alle mulige forskellige ting, men hvorfor tror du, at folk de vælger at gå til sådan nogle ekstreme veje med deres stil? Altså, jeg tror også, at ens tøj og den måde, man repræsenterer sig selv på, det viser rigtig meget om en. Altså, så jeg tænker også, at nogle folk, de synes også, at igennem deres tøj, de viser sådan ligesom deres følelser og hvordan de er og sådan noget. Ja. Så jeg tror også, det er derfor, at nogle folk, de vælger bare at farve helt lysrødt og farve og kun have sort tøj på, for eksempel. Ja. Fordi at de nok godt kan lide den genre af tøj, og genre måske også af musik og sådan noget, som de hører til. Så hvad er det, du tror, at for eksempel en hiphopper, hvad tror du, han prøver at udtrykke gennem sit tøj? Jeg tror, han prøver at udtrykke, at... Åha, det er lidt svært spørgsmål. Yeah. hvis jeg skulle ligesom lave en lille beskrivelse om en person med sådan noget hængeoversbukser og løs hoodie, hvor der stod et eller andet sejt over, så tror jeg, jeg ville tænke, at jamen, han kan sikkert godt lide at rappe. Okay, så det er en rapper. Han kan godt lide at danse og sådan rapper. Og, yeah. Okay. Bare, hvad tænker du så om en punker, hvor... Det er endnu mere ekstremt med nitter og 100 bælter, tror jeg, de har, og alt muligt stof. Og... Jeg tror sådan lidt, at så kan de sikkert godt lide at høre Metallica, hvis vi sådan snakker sådan om musik. Sådan hårdt rock-agtigt? De kan godt lide, at det hele er sådan lidt sort og dystert, og spiller World of Warcraft og sådan noget. Det tænker jeg i hvert fald. Altså, jeg tror, at størstedelen af drenge, altså af unge og drenge... Og League of Legends. Ja, jeg tror bare, at alle drenge spiller World of Warcraft, faktisk. Det tror jeg også. Men jeg tænker, at sådan noget med helt sort tøj på og masser af billeder og sådan noget, det er nok rimelig sådan, de går lidt dystre ting. Det er sådan, jeg vil tænke. Okay, det er sådan, du tænker. Ja, men det ved jeg ikke. Jeg tror måske også, jeg er lidt enig, men jeg tænker lidt, synes du, at det er vigtigt? Altså, synes du, det er vigtigt at have sin egen stil? Sådan, ja eller nej? Hvad synes du? Det ved jeg ikke helt rent faktisk. Så du har ikke rigtig nogen mening omkring det? Nej, jeg tænker bare, at for mig i hvert fald, så går jeg det, jeg godt kan lide. Okay. Og det, jeg synes er repræsentabelt også, og sådan noget, så okay. Det tænker jeg bare. Så synes du, at du har din egen stil, eller har du sådan... Det kan man godt sige så, fordi jeg har jo okay mange sådan forskellige slags tøj og stil og sådan noget, jeg godt kan lide, men jeg har jo nok min egen stil ved, at jeg godt kan lide de her forskellige slags ting. Så hvis du nu... stod derhjemme, og du havde en skrigul trøje i dit skab, som du elskede, altså mere end noget andet i hele verden. Og du bare elskede den, og du bare så gerne ville have den på i morgen i skole. Men du ved bare, hele din klasse vil bare altså ligge på gulvet af kramper i grin over, at du har taget den der på. Vil du så tage den på, hvis du nu selv elskede den? Ja, så vil det da i det mindste få et godt grin. Altså, okay, så det er en win-win. Det er en win-win. Okay, fedt. Nå. Men jeg synes lige, I skal kigge med her, fordi at vi var i Randers Storcenter, hvor vi også spurgte en masse teenager, om det var vigtigt at have sin egen stil. Prøv lige at kigge med her. Er det vigtigt for dig at have din egen personlige tøjstil, eller køber du, hvad dine veninder også køber? Jeg køber mest det, jeg sådan selv godt kunne tænke mig, altså hvad jeg selv synes er fedest, og hvad jeg selv synes passer til mig selv. Godt nok. Og hvad nu, hvis du finder en eller anden helt vildt flot trøje, men hvor du bare ved, at alle dine veninder bare vil synes, at den var ugly, men du selv synes, den er helt vildt fed. Vil du så ture have den på? Ja. Det vil jeg. Det vil du? Ja. Sådan. Det er også ret sejt at ture det. Tak for det. Hvad hedder du? Jeg hedder Mads Amstrup Andreasen. Det er i orden. Og er det vigtigt for dig at have din egen stil? Det er ikke vigtigt for mig at have min egen stil, men det er vigtigt for mig, at jeg er tilfreds med det, som jeg går i. Ja, fordi nu kan man se, at du ser meget farverig og fancy ud. Er det fordi din omgangskreds gør det, eller er det noget, som du sådan selv har valgt, at du bare gerne vil være totalt farverig og strålende?
Altså, det er noget, som jeg selv har valgt, fordi det er noget, som jeg godt kan lide at gå i. Så, men det er også fedt, at andre rent faktisk, hvis andre også synes, at det er fedt, eller det ser fedt ud, så synes jeg også, at det er en dejlig at få den kommentar på. Ja. Det er orden. Tak skal du have. Er det vigtigt for jer at have jeres egen stil? Ja. Det er sådan, altså, så man ikke går og ligner hinanden, og sådan, det synes jeg er meget vigtigt. Ja. Og hvad med dig? Jeg synes, det er fint nok at skille sig lidt ud fra de andre. Og har du sådan en stil, som der skiller sig ud for de andre, eller kan du bedst lige at have det på, som de andre også har på? Lidt af hvert, synes jeg. Okay. Så det er lidt blandet? Ja. Det er i orden. Tak for det, Pia. Er det vigtigt for dig at have din egen personlige tøjstil, eller er det vigtigt for dig at passe ind sammen med alle dine venner? Jeg synes, det er vigtigst at have sin egen personlige stil, fordi så kan man sådan vise, hvem man er og sådan. Så kunne du godt finde på at købe en eller anden ting, hvor du bare tænker, at alle dine venner bare vil synes, du er vildt kikset, men hvor du selv synes, det er ret fedt? Jeg ville nok tænke lidt nærmere over det, men ja, det tror jeg godt. Ja, det er i orden. Tak for det. Så nu har vi altså set, hvordan de klæder sig i Randers. Og nu skal vi altså nærmest til Hollywood, Jemima. Fordi nu har jeg en lille challenge til dig. Vi skal nemlig vurdere, jeg har fundet 5 kendte, hvor jeg har et billede af dem, som I kommer til at se hjemme på jeres skærme. Og Jemima, så skal du så vurdere, om de her kendtes outfit enten er hot eller not. Ja da. Du skal finde en ting, som du synes, der er hot, og en ting, der synes, der er not. Og så skal du så give et sådan overall svar på, om det egentlig er et hot eller not outfit i sig selv. Okay? Okay. Great. Det lyder spændende. Yes, lad os sætte os lidt tættere på hinanden her, så skal jeg vise dig her. Her, Jemima, har jeg et billede af Christoffer. Nej. Den kendte popsanger, som alle piger elsker. Kan jeg godt sige, at Hansen er det, der er hot? Altså, eller skal det være så du synes, han er hot? Det tror jeg, alle piger synes faktisk. Nå, jamen altså, kig lidt på hans tøj. Hvad ser du? Ja, det er i hvert fald en okay, jeg vil starte med at sige, at hans sko er sådan lidt... Det er de her leopard. Lidt funky, ja. Og så har han jo de her meget spændende robotbukser på. For det med en t-shirt og en lederjak. Ja. Kan du lide det, hvad du ser? Sådan, det meste af det. Jeg synes, at lederjakken kan jeg godt lide. Mm-hmm. Det er rigtig flot. Den er rigtig flot. Skoene og bukserne. Der står du af, der står af. Det er bare, du, hvad sker der? Jeg tror at der er en nitter på de der sko der. Det er der nemlig. Jeg tænker, at Christoffer har tænkt, at han godt kunne tænke sig at blande lidt, altså lidt sådan... Alt godt for havet, der er lidt nitter for punkerne, der er lidt leopard for dem, der godt kan lide de korte shorts, og så er der læderjakkerne for de hårde rockere. Yeah. Altså, der er lidt til alle her. Men i hvert fald, så vil jeg nok sige, de der robotbukser der, og de der sneakers med leopard, det vil nok være et not. Det er et not, okay. Og med den der læderjakke og trøjen er jo også rimelig hot, og så er han jo også rimelig hot, så det gør det hele bedre. Okay, så hvis du skulle sige enten hot eller not, hvad vil du så sige? Hot. Hot. Det han er der hot. Ja, det er næsten lige meget, hvad han de har taget på. Det kan ikke stå for. Amen dog. Det næste billede her, der har vi altså den kendte Medina fra Danmark. Ja. Alle elsker hende også, eller hvad? Ikke dig? Jo, jeg kan godt lide Medina. Jeg kan godt lide hende. Okay. Det her billede, det er faktisk et helt nyt billede fra, hvad hedder det? Fashion Week, tror jeg, de kalder det. Så det er det nyeste outfit, som Medina har iklædt sig i her. Hvad tænker du er hot? Ja. Det er noget rigtig spændende tøj, i hvert fald, hun har på. Det er ikke noget, man ser, hvad der er i livet i byen. Det er rigtigt. Synes rent faktisk, at hendes jakke er lidt hot. Den er lidt hot. Den er lidt hot. Jeg tror også, det er rigtig dyr pels. Så, det tror jeg også. Ja, og en notter her. En notter. Jeg kan ikke rigtig se, hvad hun har under. Det ligner sådan en nederdel, sådan en grøn velur-nederdel. Mm, kan du lide velur? Det er rigtig behageligt i hvert fald. Men ikke just pænt? Ikke altid. Okay. Jo, det er rimelig festligt, synes jeg. Okay. Som et du? Ja. Okay. Ej, jeg tror han faktisk, jeg ved ikke helt hendes taske. Okay, så det er en notter? Nej, okay, notter er det nok notteren. Okay, så overall, kan du lide det, eller kan du ikke lide det? Ja. Lad os sige hot. Kan du godt lide det? Yeah. Hold da op, jeg har sat alle mine penge på det. At du det er lidt fancy. Okay. Vi går hurtigt videre her til Sam Smith. Og han har simpelthen iført sig selv en cotton coat. Hvad tænker du om det? Hot eller not? Not. Not. No. Den der coat, den er lidt for lang. Kan du finde en ting, du godt kan lide, som ikke må være den hvide skjorte? Hans sko.
Hans meget shiny sko. Hans meget shiny sko. Ja. Men han rammer jo også alle teenagepiger lige i hjertet. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Så indtil videre har vi to hotter og en nutter. Må vi se her. Nu har vi Harry Styles. Og han har knappet godt op for skjorten, så der er lidt godt til alle pigerne derhjemme. Og så et fint lille tørklæde til. Hvad tænker du? En hotter og en nutter. En hotter. Det må vist være den her blazer der. Jeg synes, blazer. Det er så flot, når drengene lige har blazer på. Jeg tror også, det er rimelig moderne faktisk, er det ikke? Det tror jeg også. Altså, jeg kan i hvert fald rigtig godt lide, at det er rigtig pænt. Tørklædet, det er ikke lige noget, jeg fancier. Der står du af og tænker, hvorfor har du stjålet mit mosters tørklæde? Ja, altså han er jo rimelig lækker, vil jeg sige. Men det der tørklæde der, og tammen og skjorten skulle måske også lige have været helt op. Okay, så. Tænker. Så Harry, vi har kun et godt råd til dig. Giv min moster mit tørklæde tilbage. Okay, det er næste billede her. Så har vi altså Miley Cyrus, som der har et par shorts på og en top. Hvad tænker du? Nu har jeg aldrig været helt vild med de der små toppe der. Nå. Det er dog ikke en crop top. Nej. Jeg kan se, at hun har en flannel i sin hånd. Det kan jeg godt lide. Hvad? Even, hvad for en? Sådan en lille skjorte, sådan en skovmandsskjorte. Okay, ja. Skjorte. Kan du lide det? Det kan jeg også godt lide. Så det er hotter? Det er en hotter. Jeg ved godt, hun ikke har den helt på. Ja, men den må gå. Den tæller. Det er flot. Og så nutter man nok med hendes... det ligner sådan lidt et korset. Ja. Hendes trøje. Og så shortsene. Så samlet set? Samlet set, så er det nok en nutter. Du ser også flest negative ting, så det er vist okay. Så har vi her til sidst vinderen over alle vindere. Vi har altså modedronningen, kendt i hele USA og i hele verden for at være trendsetter. Yeah. Nemlig Lady Gaga. Og hun har altså klædt sig ud som en supernova eller noget lignende. Det her var altså til Grammy Awards på et tidspunkt, hvor hun har taget noget på for det ydre rum. Ja. Hvad tænker du? Det er nok ikke lige noget, jeg vil tage på HHX i hvert fald. Åh, det kan du da godt, Emilia. Men jeg tror, han har aldrig set mig på nogen andre steder. Nå. Det er, altså, overall, så synes jeg, det er nutter. Det var hurtigt. Det var faktisk det hurtigste svar, du har givet. Makeup er dog sikkert lavet en rigtig god makeup artist. Så du elsker altså de kæmpe øjenbryn? Ja, der er en grænse. Nå, der er en grænse. Okay. Lidt optegnet øjenbryn. Lidt optegnet. Det framer ens ansigt, så det er meget Det framer simpelthen. Det framer det. Åh, spændende. Nå, jamen det var da meget interessant. Altså, jeg tænker, at Hollywood er fyldt med alle mulige forskellige stile og ting og sager med, hvad der er godt og hvad der ikke er godt at tage på. Men jeg synes altså, at Hollywood formår at tage moden til altså et ekstremt level. Helt klart, og især Lady Gaga. Hun er all in. Det er hun virkelig. Er du tilhænger i det der med at sådan, sætte en ekstrem stil i verden? Altså... Lady Gaga for eksempel. Ja. Nu vil jeg gerne tage hende som eksempel. Det er jo sådan noget, man vil have på sådan scene. Sådan skuespil? Et skuespil, tænker. Ja. Jamen, det kan jo være, hun går med en lille drøm om at blive kendt skuespiller. Det kan være. Udover sangen. Altså, jeg synes, altså... Come on. Okay. Altså. Okay, Lady Gaga, come on, og Harry Styles, kom med tørklædet. Ja. Great. Lige præcis. Så går vi videre til den næste challenge, som er min yndlings. Jemima, jeg skal bede dig om at gå op til tøjstativet her. Ja da. Og så skal jeg bede dig om at sammensætte et outfit her. Sådan at teenagerne derude kan se, hvad der er hot efter din smag. For nu har du siddet så hårdt og bedømt alle andre, så nu skal vi se, hvad du synes, der er hot. Ja, det ser nok spændende. Så du har altså 30 sekunder til at sammensætte det perfekte outfit til at komme til jobsamtale i. Lækkert. Og din tid starter om 3, 2, 1. Værsgo. Okay. Så Emima, forklar endelig, hvad der går igennem dit fashion-hoved her. Hvad ser Mit du? Mit fashion-hoved. Jeg ser en virkelig flot stribet trøje. Ja. Nu tror jeg lige hurtigt, at jeg tager alt det tøj, som jeg synes. Og så kan jeg lige vise det på efter. Den er virkelig fin, den der. Den er hvid og blå. Det er jo meget sådan... Hvid og blå. Meget... Meget milde farver. Ja. Så du skal vel have et eller andet sådan til at bryde det. Det sådan, tænker jeg i hvert fald. Giv det lidt kontrast. Og der skal altså både være sko og skjorter, og det skal være et fuldt outfit. Hvad tænker du? Hvad går du efter nu her? Ja, jeg går efter en blazer. En blazer? Det er altid godt og repræsentabelt. Og... Ja. Åh, stop! Tiden er gået! Tiden er gået! Jeg er helt opfanget i. Nå, hvad har du her? Jeg har sådan en lille flot blazer her. Ja, i rød. I sådan lidt bordeaux-agtig. Ja, bordeaux. Næsten lilla. Mm-hmm. Og det tænker jeg er rigtig flot til de her sorte bukser. Fordi at sorte bukser, de går aldrig galt i byen. Det er rigtigt. Man kan altså bruge dem. Jeg bruger næsten altid sorte bukser. Så. Ja. Og så fandt jeg den her flotte skjorte. Fordi jeg synes, det ser rigtig godt ud med sådan lidt blåt til sådan en bordeaux.
sådan give det noget kontrast. Det giver det farve. Ja. Ja, det gør det. Sådan. Og så fandt jeg lige de her sko her. Og lige farten. Lige farten, der sidder mig på. Og de er lidt specielle, de der sko der. Hvad, de er sådan lidt høje. Er det... De er lidt høje, det er de nemlig. Er det sådan, hvad det hedder, plateau? Altså, det er en plateau-ballerina, ja. Og jeg har mig selv nogen hjemme i skabet. Okay. Og dem synes jeg er rigtig fancy, fordi at man kan sagtens bruge dem i skole. Bare til sådan et flot outfit, men ja. Man kan også godt dresse det lidt op med en kjole eller noget. Nice, mand. Så det er en god basic ting også. Det er også rigtig repræsentabelt det her, og ja. Ser rigtig godt ud. Sådan. Emima, jeg tror helt sikkert, at du vil få det job, hvis du er ansøgt. Det tror jeg også. Emima, nu skal jeg have dig til at finde et outfit til at tage en tur i cirkus i. Ja da. Og okay. Jeg skal sige, at det er sådan en lidt overskyet dag, du skal i cirkus. Okay. Og tiden, den starter nu. Ja da. Og du har altså kun 30 sekunder, Emima, så det er med at være hurtig, så du ikke tropper op uden noget tøj på i cirkus. Det vil være frygteligt. Det vil det højst sandsynligt. Husk, der skal sko på og det hele. Der skal sko på og det hele. Der er stiletter, du også kan tage, hvis det er, at du er meget cirkus, formel. Cirkus vil jeg nok ikke lige tage sådan på høje, fine sko på. Nå, okay så. Der er ikke, hvis jeg skal op og ride på elefanten. Det skal man jo. Det skal man jo. Du har nu 5 sekunder tilbage, Emima. Jamen, jeg tror da også, jeg har fundet mit tøj. Sådan. Vi har... Er du allerede færdig? Sådan. Ja. Du havde faktisk præcis 1 sekund tilbage. Lækkert. Jamen, Emima, fortæl lidt, hvad det er, du har. Jeg har fundet de her strømbukser. De her sorte, helt normale, som altid er et rigtig godt, godt sådan basis ting. Garderobeskab. Ja. Eller hvad? Ja. Og de er sådan dejligt tykke, så hvis det bliver lidt koldt inde i cirkuset, som jo normalt er selv. Så fryser man i hvert fald ikke sin ben. Meget praktisk. Meget praktisk. Så har jeg fundet den her rigtig fine, fine lange, lidt sådan en sweatshirt, sådan lidt cool. Sådan en sweater-kjole-agtig. Ja. Ja. Og så tænker jeg, da du sagde, at den nok var ret overskyet, så kunne jeg lige tage en lille jakke over. Ja, og Emima, den der jakke, den har jeg set på adskillige piger her over efteråret. Ja. Er det moderne at have læder, ærmer og forpels ned af sig, eller hvad? Det har simpelthen været sådan en rigtig godt trend. Jeg tror, han var stadig i 2013. Det kører du stadigvæk, og jeg synes også, det er rigtig fint. Jeg har også en derhjemme. Okay, så. Nice. Og så vælger jeg simpelthen bare de her fine sko her. Med sådan en lille kors mini og sådan noget. Åh, for sejt. Fordi det er ret cute. Ja. Det tænker jeg. Okay, så det er for at give det lidt sådan hardcore-stil ind i det hele. Lige præcis. Cool, man. Så er det sikkert også meget behageligt, tænker jeg. Det tænker jeg også. Nå, nu skal vi have det sidste outfit. Og nu er det altså her, hvor du går amok, fordi du skal nemlig til klassefest på din skole. Til klassefest. Så du skal være super fint dressed up. Er du klar? Jeg er klar. 30 sekunder fra nu. Okay. Det er jo så hvad tænker du, når man skal til klassefest, skal man så være meget formel, eller skal man være... Skal man være sådan, du ved, nattøj-agtig? Ej, jeg kan godt lide at dress up. Jeg elsker at dress up, og det er simpelthen bare... Men tænker du ikke nogle gange, at det er lidt pinligt, at du ved, hvis man har lidt for pænt tøj på, eller... Heller være sådan lidt mere dressed up, end at være dressed down, tænker jeg. Så det er et godt råd derhjemme. Heller have for pænt tøj på, end sådan lidt for sådan casual tøj på. Ja. Yeah. Godt. Så man ikke ligner, man lige har hoppet ud af sengen. De 30 sekunder er gået nu. Lækkert. Nå, men jeg har valgt den her blazer. Jeg elsker blazer. Jeg synes simpelthen, det er det bedste, om man bare har 100 af dem i sit skab. Man kan bruge det til alt. Med sådan lidt frinser og sådan noget. Det synes jeg er ret cute. Fancy. Og selvfølgelig skal jeg have noget indenunder den. Jeg kan ikke bare komme op med blæser. Det smager behag, tænker jeg. Så den her flotte kjole. Hold da op. Med sådan lidt blomster og sådan noget. Det er også lidt cute, synes jeg. Ja. Og hvad er der? Den er lidt sådan skrå op øverst. Den går lidt skrå. Det her sådan snit, det går herned og så går den herhen. Det vil sige, det giver sådan lidt spil, i stedet for den bare rundt. Okay, det er fancy. Og så fandt jeg lige sådan en lille taske her. Som er flot, og som er rigtig praktisk, hvis man skal danse, så noget, det kan jeg rigtig godt lide. Så kan man bare lige have den over her, og så er det jo meget smart. Så er man smart. Klar til at give it up for some dance moves. Og så, jeg er helt klart en stilettepige. Og jeg elsker stiletter, og jeg ønsker, at jeg kunne gå med mig eneste dag. Så jeg vil tage et par flotte stilede, meget sådan low-key stiletter på. Fordi nu er der jo så meget, der foregår her. Ja. Med nogle blomster og sådan noget, så det tror jeg helt klart, jeg vil. Okay, så det er... Det virker virkelig som om, du har styr på moden der. Nu har vi i hvert fald set lidt om, hvad du godt kan lide. Tag du bare plads i sofaen her igen. Emima, det var desværre al den tid, vi havde at bruge af i dag. Men jeg håber, du hyggede dig. Har det været godt at være her i Teen Time? Det har jeg. Jeg hygger mig altid i Teen Time. Det kan jeg godt forstå. Det er også bare mit yndlingssted. Og til dig derude, så håber jeg også, at du hyggede dig rigtig meget. Lige så meget, som vi gjorde herinde i studiet. Og så håber jeg, at du ser med næste gang i Teen Time.